Her skal vi se på, hvordan de her to konstanter, man kalder koefficienter, hvordan de påvirker grafen for en funktion. Og det kan vi gøre ved, at vi først og fremmest beholder denne her, vi har her, og så prøver jeg at lave en anden graf, hvor at jeg vil sætte ukendte størrelser ind på den her plads og på den her plads. Det kunne for eksempel være, at jeg vil lave en funktion hernede, som hedder y, eller ja, det kan jeg jo først vise jer. Man kan godt skrive y er lige med, nu kan jeg lige skrive 12x plus 22. For så kan I se, så kommer der en graf ind, som ligger lige under den anden, der hedder 23. Og det vil sige, at jeg kan altså bare skrive y lige med, i stedet for f af x lige med. Men kan I også se, hvad GeoGebra så gør? Ja, den siger jo, ja, det der f af x, det ved jeg godt, er en funktion. Det andet, det kalder den faktisk bare en linje. Og det er sådan lidt gråt område i matematikken. Men sådan i gamle dage, inden man overhovedet behandlede funktioner, så havde man sådan geometriske objekter, man for eksempel kaldte linjer, kaldte man analytisk geometri. Og der skrev man så, når man skrev y er lige med 12x plus 22, så mente man den linje, der har den ligning. Og når man skrev f af x lige 12x plus 22, så mente man den funktion, der har den forskrift. Så i dag, der gør vi i praksis både det, vi kalder det her y lige med en funktion, og f af x lige med det der. Men GeoGebra er faktisk den, der har mest matematisk ret her. Den holder ligesom fast i det gode gamle. Men det vil jeg imidlertid slet ikke tage hensyn til. Jeg vil bare kalde en funktion, der vil jeg også bare have lov at kalde y er lige med 12x plus 22 for eksempel. Nå, men den her vil jeg slet igen bare for at vise jer, at man jo kunne gøre det. Sådan der. Så standardforskriften for sådan en funktion her, det er jo, at det er en lineær funktion, og den skriver man jo som y er lige ax plus b, eller f af x er lige ax plus b. Det ser altså sådan her ud, jeg kan lige skrive det i en tekstboks. Og når man kigger på sådan et udtryk, så må man sige, at det er jo kun bogstaver. Og det er jo fordi, at de alle sammen er variable, fordi variable er jo nogen, man sætter ind, når man skal bruge dem, til hvor man ved, at det repræsenterer tal, men man kender ikke tallenes værdi. Men der er alligevel en lille forskel, fordi x og y, eller x og f af x, det er ligesom variable, som varierer hele tiden. Det kan vi jo også se her. De har ikke nogen bestemt værdi, når vi tegner linjen. De svinger med alt muligt her. Men a og b, det er konstanter. Så det er altså, man kalder dem variable, fordi vi ikke kender deres værdi, og man indfører dem, men de varierer ikke. Så I kan ligesom forestille jer, det kan jeg lige skrive ned her, så vi har noget at kigge på, at man har variable, der varierer. Og det er x, f af x og y, kaldes de. Og så har man variable, der er konstante. Og det kalder man a, b, c og så videre. Jeg kan lige sætte det her. Sådan der. Så det jeg vil gøre nu, det er at jeg vil lave nogle skydere, som repræsenterer variable, der er konstante. Den første hedder a, det passer fint, for det er det der a, jeg vil lave der. Og minus 5 til 5, jamen det kan vi bare sige, det er okay. Og så vil jeg lave en, der hedder b med det samme. Nå, det kom den også til, det var jo ret smart, var. Og den kan bare gå fra det samme. Nå ja, nej, ved du hvad, i virkeligheden vil jeg nok bare lade b gå fra minus 50 til 50. Sådan der. Og så min a faktisk, den vil jeg lige lave en lille smule om. Husk at vælge pileværktøjet, og så kan jeg højreklik på den, eller dobbeltklik på den. Og så vil jeg sige, jeg vil egentlig gerne have alligevel, at den går fra, lad os bare sige minus 50 til 50 også med den. Sådan. Så prøver jeg at lave en linje hernede. Se, først så sætter jeg lige a på et eller andet, der minder om den her oppe. Det vil sige a på 10. Og b på 15. Sådan der. Så indfører jeg nu en funktion. Y er lige med ax plus b. Og det tror jeg godt, GeoGebra kan finde ud af det her, fordi a og b er jo bare 10 og 15 lige nu. Ikke? Det kunne den. Så denne her graf, det er jo vores nye graf, hvor at a og b kan jeg rykke på. Og se, så gør jeg lige det, og så kan vi se, hvad det egentlig er, der sker, når man gør det.
det er jo hældningen af grafen, der ændrer sig. Så jeg kan for eksempel sætte den til nøjagtigt det samme som den her graf heroppe. For at gøre det lidt tydeligere, hvad der sker, så vil jeg lige lave min nye linje rød og min gamle linje blå. Og så vil jeg lige rykke mine skyder op. Sådan. Nå, så vil jeg lige sætte A til 12. Så den minder om den blå. Kan I se, hvad sker der, når jeg rykker på B? Ja, så bliver den bare parallelt forskudt. Den har samme hældning hele tiden. Her skal vi se lidt nærmere på de her konstanters betydning. Og jeg vil først lige højreklikke og få nogle gitter ind i mit ark. Så vil jeg nu lave to skyder. Som jeg sætter den ene der, den kalder vi A, for det skal være det der A. Og den kan vi bare lade gå fra minus 5 til 5. Og så skal vi lave en, der hedder B, så vi bare der. Passer fint, og den går også bare fra minus 5 til 5. Så nu har jeg mine to skyder. Så vil jeg prøve at lave en funktion. Den gør vi bare fu, så det kan skrive ax plus b. Og det er jo fordi, når vi skriver funktionen ind som sådan en kommando her, så skal man kun skrive højre side ind. Og a og b, husk nu, at det skal jo være tal, men det er det også her, fordi jeg har jo indført dem som variable, og dem har jeg allerede indført. Så den ved, den sænker bare a er 1, og b er lige med 1. Her. Startværdi, der kan vi bare skrive, at den skal gå fra... Ja, mit skærmbillede går fra sådan minus 8 til 12, så jeg skriver bare, at de skal være defineret for x-værdi større end minus 8, og slut x-værdi er til omkring 12. Sådan der. Og b er jo skæringen med y-aksen, og det passer vel egentlig meget godt. Den skærer jo faktisk i 1, og der kan vi se, hvad der sker, hvis jeg ændrer b for eksempel til 2, eller 2,5. Ja, så rykker den simpelthen opad, parallelt for skuds opad. Så skærer den op i 2,5. Og I kan også se her, hvad min funktionsforskrift bliver. Den bliver jo 1x plus 2,5 nu. De 2,5 kan man så åbenbart aflæse der på y-aksen. Det er faktisk meget nemt at forklare, hvorfor det gør det rent matematisk. Og det kan vi gøre ved at sige, hvad er x-værdien egentlig her i det her punkt? Jamen, den er jo 0. Y-værdien er 2,5, men x-værdien den er 0. Det vil sige, at hvis jeg sætter 0 ind her, så kan jeg regne f af x ud. Hvad er det for en y-værdi, altså f af x-værdi, som der den får, når x er 0? Prøv at se der. 1 gange 0, det er jo 0, og så er der bare 2,5 tilbage. Så f af x, den er 2,5, hvis x er 0. Nå, men hvad er det egentlig a gør? Den ændrer hældningen. Og hvad er hældningen egentlig? Hvordan kan man sådan mere præcis fortælle om dens grafiske betydning? Altså... Det, jeg mener med det, er, hvor er for eksempel lige nu de der to henne? Hvordan skal man aflæse de der to? Jo, det skal man jo rent faktisk her. Hvis man står et eller andet tilfældigt sted, for eksempel i 1, når man så går 1 ud til højre, så går man 1, 2 op. Og det er faktisk ligegyldigt, hvor man står. For eksempel kunne jeg stå her, hvor jeg står nu. Så går 1 ud til højre, ja, så går jeg 1, 2 op. Og det er det der total. Jeg kunne også stå der, for eksempel. Går 1 ud til højre, og så går jeg 1, 2 op. Så det er det, der er betydningen af A. For eksempel, hvis A er 0, det er, ja, så kan jeg for eksempel stå der, og så går jeg 1 ud, og så går jeg 0 op. Ja, det passer. Og så er jeg negativ, ja, så går jeg ikke op, så går jeg ned. Så for eksempel står der, så går jeg 1 ud til højre, og så går jeg 1 ned. Og det er jo minus. Så A, det er jo altså det stykke, som jeg går op, hvis det er positivt, eller ned, hvis det er negativt, inden jeg møder min graf. Hvis jeg for eksempel står der, 1 ud, 1 ned, minus 1, derfor i A-værdi. Så det var lidt om det, og I kan jo selv indføre nogle variable for de her konstanter, de konstante variable A og B, og så sidde og lege med dem.